Så blæser den sin vej, og så skal han have en ordentlig lufttur nu. Den siger, hvor det blæser, hvor det blæser. Og igen. Inde i den mørke hule, pusler det en lille smule. Ved du hvad jeg tror, det er børnene der bor? Inde på løvejagt. Ud og fang en stor en, spise ud og fang en stor en. Jeg er ikke bange, jeg er ikke bange. Se på alle de blomster, de blomster. Åh, sig nu farvel, tag nu min hånd. Vi ses igen, min ven. Og tak for i dag.